William, du havde en skidt afslutning på efteråret med en skade, en brækket knogle i foden. Hvordan har foråret været for dig? Jo, men det har været okay. Jeg er kommet tilbage og budt mig mere og mere til og træner på lige fod med alle andre, så det har været dejligt. Og hvad så den seneste tid her, hvor tingene går jeg lidt imod i starten af mesterskabsspillet blandt andet? Hvordan oplever du det? Jo, men frustrerende selvfølgelig. Det er klart, at alle kan se, at vi har ikke fået de point, vi skal. Så der er blevet lagt endnu mere tid på træningsbanen, og nu gælder det om at vinde resten. Og hvordan går man til sådan en periode der, hvor man jo, altså Falk kaldte det at underpræstere, det er der nok også nogle af jeres omgivelser, der vil kalde det. I underpræstere i nogle kampe og andre kampe, der er det jo bare svære modstandere I møder, men I har vel underpræsteret. Hvordan går I til det? Jo, men selvfølgelig har vi underpræsteret. Vi skal være det bedste hold, og det er der ikke nogen tvivl om, så når vi ikke ligger nummer et, så er det fordi, vi ikke har præsteret det, vi skal. Men nu har vi ikke gjort det, og så er der kun én ting at gøre, og det er at se fremad, og ja, som sagt, ja, give den fuld gas nu. Vi har talt en del, og der bliver talt om alt muligt rundt om holdet jo i sådan nogle perioder her. Vi har talt en del om ledelse og synlig ledelse og højlydt ledelse osv. Du kommer jo som tidligere anfører på U19-holdet. Hvordan ser du på det der med ledelse på banen i de der perioder, hvor det ikke lige spiller? Jo, men det synes jeg egentlig, at det gælder lidt for alle, at man skal tage hjælp der, hvor man kan, og så er det ligegyldigt, om man er 19 som mig, eller man er en af dem, der har været i klubben i 5, 10, ja, mega mange år. Så der, hvor man skal hjælpe, der skal man bidrage til holdet, og det gælder uanset, hvor gammel du er, og hvor mange kampe du har spillet. Og kvæg det anfører, Ben, du rendte rundt med tidligere, så ligger det måske lidt tættere for dig eller naturligt for dig at tage det ansvar og råbe op og sådan noget. Kan en 18-19-årig spiller på FCK's første hold godt råbe af de andre gamle spillere? Jo, men det synes jeg da i hvert fald, han skal kunne. Det skal man kunne. Det er et kriterie, og det, ja, så skal man også de ældre lytter, og det ved man, de gør. Så det gælder om at bidrage så meget som muligt til holdet, og hvis en af de ting er at tage noget ledelse og give nogle beskeder derinde, så gør jeg mig glad af det. Og nu skal I bussen til Herning om ikke så forfærdeligt længe. Et sted, hvor I har haft det historisk svært. Jeg ristede lige op for næst. De sidste 7 år har I vundet en enkelt gang i Herning. Han kunne så sige, at han havde ikke været med lige så længe, og det har du heller ikke. Men der er blevet spillet ulvehyl derovre utrolig mange gange, og vi er ret mange, også jer på banen, der er utrolig trætte af at høre på det der. Hvordan hanker I jer op i jer selv før sådan en præstation på en bane, hvor I ved, der har været så mange kvaler på det seneste? Jo, men jeg tror ikke, at vi behøver at gøre noget specielt. Det håber jeg da i hvert fald ikke. Jeg håber da, at alle er max klar til at give alt og efterlade alt på banen derovre. Det regner jeg stærkt med. Men det er klart, vi ved, det er svært at komme, og vi ved, at det kræver meget af os. Men det er vi klar til at levere. Og hvordan synes du generelt, I står rustet til kampen i morgen? Jo, men jeg synes, vi har haft en god uge efter en dårlig weekend. Så synes jeg, vi har haft en god træningsuge, hvor der er blevet givet gas på træningsbanen. Og ja, vi har fortalt de forskellige ting igennem og været ærlige over for hinanden efter de seneste par kampe. Så jeg synes udenbart, så har det været en god uge. Og Næstrup har lige fortalt os, at Falk er skadet, og det kunne godt lugte af lidt mere spilletid til William Klem. Hvordan ser du frem til det i givet fald? Jo, men det vil jeg da glæde mig til, hvis der bliver lidt minutter, så det vil glæde mig til, og så gælder det om, at vi skal have 3 point, uanset hvem der bliver på banen. God tur. Tak. Lasse. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.